Knapperne frem og tilbage gemmer en liste over de besøgte websider. Ved at klikke på knapperne kan du således bevæge dig mellem siderne. Du kan også klikke på listepilen ved siden af en af knapperne og se en liste over de besøgte sider. Ved at klikke på en side på listen kan du således hoppe direkte til den.